Kohler. Han er stærk i mand-til-mand-situationerne, Jørgen Kohler. Fortsæt, Demi Poulsen. Henrik Larsen er med ind på midten, og der kommer John Jensen. Ja! Det er det, der sker. Det er lige der, vi grundlægger sejren og vinder EM-guldet i 92. Det stykke græs der, det er en del af Danmarks historie. Og ved I hvad, drenge? Det er det, vi skal op og hente. Er I klar? Ja, sir! Gør det! Ja, så start ud for enden, ikke? Per, du skal 21,61 meter ind. Ja. Sæt den helt ud til kanten. Det skal være helt præcist. Helt? Okay, sorry. Er det præcis der? Det er præcis her. Vi dobbelttjekker. Danske drenge. Vi har den. Jamen er det ikke bare wunderbart. Undskyld Sverige, men det her er altså vores. Nederst i bunken, John Faxe Jensen. Sådan der! Måske er fortid ikke bare fortid. Vi tror på, at vi har taget et lille stykke af magien fra dengang og givet det videre til nutidens landshold og til fremtidens.